Mars! Mars! Her. Den kommer 10%. Jeg har bare set computeren der. Mikkel, hold nu din kæft, kæft, kæft. Hold nu din kæft. Hold nu din kæft. Nu skal vi ud og hente en sodavand. Nye! Juhu! Jeg ved, du på snowboard, ow! Det er klamme yardboard, ow! Mars! For det er min yndling, sodavand. Og du ved, det går langt ud over din forstand. Jeg trækker den hver dag, næsten. Og jeg vil gerne have mere, men de tomme flaske. Dår så de bliver bare flere, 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 flere. Hallo. Er du klar til at have noget mad? Mad. Vi skal have mad. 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 Det er inde i den her lorteovn. Der er lavet mad til os. Mad. Hvad fanden? Tag vores mor til. Det ser ud. Er der bare været til ud? Nakkepude. Hvordan kan din sko blive slidt herovre? Herovre, herovre! Det var da okay, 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 okay. Gør det! Lige til dirty dirty nam nam. Dirty dirty nam nam. Nam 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 nam. Så skal vi redigere video R. Hvad så her? Dancing in the mirror! Save you in the shower! Det er den, der købte i Kosovo. Hvad? Jeg putte det på. Nej! Er der, jeg får en god til det. Skal du ikke. Griner. Sig hej, Mikkel. Hej, Mikkel. Nå, din kæft. Kasper, sig hej. Hej. Mor, fuck, han er græd. Prøv at se ham. Han laver ni. Han laver ni. Ni. Tre imod nogen. But det er også tre imod computeren. Gør det igen! Join mig igen! Åh, dit skiderik, mand! Skiderikke! Jamen, jeg ved ikke hvorfor! Slap dog af, dit finger! Lord, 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 lord! Kom, kom, it's gonna be fun, fun! Kom, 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 it's gonna be fun, fun! Everybody dance now, come and clap your hands now! Everybody dance like no the wall! Redigering er af Laurits Herting. Hvad har du i den? Fy for satan. Det er pisse til den der musik der. Eller hvad fanden det nu er. Hvorfor reagerer det? Det er så dårligt. Den reagerer sgu ikke så dårligt. Nå, prøv at se. Nå, lille. Njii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